Her er Søren og Mette. Det er sommer, det er søndag, og de skal lige om lidt på en hyggelig cykeltur fra Randers til Flensborg for at holde ferie. Søren lider af pollenallergi, så inden de drager afsted, skal recepten på næsespray lige fornyes. Det kan Søren heldigvis hurtigt klare, for på sin smartphone har Søren installeret appen Apoteket. I den kan han anmode sin læge om at få recepten fornyet, og her kan han også bestille medicinen til afhentning på apoteket i Sønderborg, som de skal forbi på cykelruten. På landevejen nær Sønderborg bliver Mette stukket af et insekt, og armen hæver så voldsomt, at hun gerne vil tilses af en læge. Mette har heldigvis på forhånd installeret appen Min Sundhed, hvor i hun både kan finde adresse og kortanvisning til nærmeste lægevagt og skadestue. Her er anført, at man skal ringe til lægevagten, før man møder op. Det gør Mette, og hun bliver henvist til lægevagten i Sønderborg. På Sønderborg skadestue identificerer Mette sig med sit digitale sundhedskort, som hun kan vise med appen Sundhedskortet. Heldigvis kan Søren og Mette fortsætte cykelturen efter besøget hos lægen. Ved Padborg vælter Søren på sin cykel og falder ned i en grøft med bjørneklo. Han får et slemt udslæt. Bekymret finder Mette appen Patienthåndbogen på sin smartphone. Her kan hun læse om førstehjælp ved berøring med bjørneklo. Vask huden godt og undgå sollys på huden. De kan heldigvis fortsætte turen mod grænsen. Nu er Søren og Mette nået ned til den tyske grænse, og de er heldigvis ved godt mod, da de krydser den. På en campingplads nær Flensborg nyder de ferielivet. Men det kunne jo være rart at få egen praktiserende læge til at vurdere situationen med Mettes hævede arm og Sørens udslæt. De opdager, at deres praktiserende læge tilbyder videokonsultation via appen Min Læge. Lægen kan via videokonsultationen berolige Søren og Mette med, at de kan fortsætte ferien. Hvis du også ønsker et godt digitalt sundhedsoverblik, der kan redde mange situationer, kan du få vejledning med de sundhedskurser, du finder på ekurser.nu.